Hej du, og hjertelig velkommen til den her video. I dag, der skal vi noget spændende. Og som I måske kan regne ud fra titlen, så skal vi til at pakke nu. Og det er fordi, jeg rejser til Istanbul i morgen. Og jeg tænkte bare, at det kunne være lidt hyggeligt at lave sådan en pakke med mig video. Så her på sengen ved siden af mig, der har jeg bare lined fuldstændig op med alle de ting, som jeg tænker at pakke. Og jeg er lidt i tvivl om jeg kan have det hele ned. Umiddelbart så vil jeg jo tænke, at jeg vil være sådan meget minimalist pakker. Ud fra sådan den type person, jeg er. Men jeg synes godt nok, at jeg har fundet meget frem. Men jeg skal også være væk i en måned. Og jeg ved ikke, hvad der er af vaskefaciliteter. Fordi jeg ved ikke, hvor jeg skal bo. Jeg ved ikke, hvem jeg skal bo sammen med. Så jeg ved virkelig ingenting. Så jeg ved ikke, hvad jeg kommer ud til. Så derfor så tænker jeg, at vi må bare pakke lidt af hvert. Og jeg kommer bare til at pakke i en helt standard sort kuffert. Jeg tænker bare, at vi kan tage det sådan lidt i kategori lidt efter lidt. Og hvis ikke jeg har fortalt, hvad det er, jeg skal, så er det fordi, jeg arbejder som model, og jeg skal ned til Istanbul og arbejde som model. Så det bliver mega spændende. Det er min første udenlandstur alene. Det er første gang, jeg rejser alene. Det er første gang, jeg skal arbejde i udlandet som model. Det har jeg ikke prøvet før. Så det bliver rigtig spændende. Og jeg glæder mig super meget. Og nu synes jeg bare, vi skal tage og komme i gang. Så det, jeg tænker, vi kan starte med, det er træningstøj. Nu elsker jeg jo at træne, og jeg træner faktisk ret meget. Så derfor tænker jeg, at det bliver oplagt lige at tage noget træningstøj med. Det første, jeg tænker at tage med, er 3 par cykelshorts. Og jeg tror, at det bliver for varmt at skal træne i tights, altså i lange løbebukser, så derfor så tænker jeg, at det er smartest at tage nogle cykelshorts med. Så tager jeg 2 sorte par tights med. Altså, jeg har kun sort træningstøj listen. Så jeg tager 2 par sorte løbebukser helt standard. Det ene er fra Asos, og det andet er fra det der, hvad hedder det nu? Famme. Det hedder Famme. Og de er nemlig lidt tyndere end dem fra Asos, så tænker jeg, at hvis nu at det bliver sådan lidt en mellemvejr, så kan jeg have dem her på, fordi de er ikke helt lige så varme som dem fra Asos. Og så kommer jeg også til at pakke den her, virkelig min yndlingstop i hele verden. Den er fra Naked, og man kan ikke købe den længere desværre. Det her er det verdens bedste top. Det er en sports top, vil jeg nok sige. Du kan både bruge den som sports-BH, og du kan bruge den som fashion item. Jeg har virkelig tit den her på, når jeg skal til castings, og når jeg bare gerne vil have en sort, flatterende top på, så er den her virkelig god. Så den her er jeg meget glad for. Og så er sådan noget workout gear, så tænker jeg at tage mit shippetov med, og så sådan et bootyband, jeg lige har købt, og så 2 af sådan nogle her vaskeklude, er det hedder? Bare sådan nogle klude, helt almindelige klude, det er de bare fra Jysk. Fordi så kan man lave sådan nogle slide-træninger, hvor du sætter fødderne på dem, og så slider du hen i jorden. Det er ret smart, så dem tænker jeg til med, og så har jeg også lidt sådan noget håndklæde-agtigt, hvis nu det er, at jeg kommer til at også mangle det. Så det er alt, jeg kommer til at tage med af træningsudstyr, så nu kan vi gå videre til mit castingtøj. Fordi som sagt, så er det jo en arbejdsrejse for mig, kan man jo godt sige, fordi jeg skal ned og arbejde som model, og der kommer jeg til at skal rende til en hulens masse forskellige castinger. Og der skal man altså bare have sorte skinny jeans på. Så jeg kommer til at pakke 2 par sorte skinny jeans. Super fedt. Det er den eneste grund til, at jeg ejer sorte skinny jeans. Det er til castings. Det ene par er fra Dr. Denim, og det andet par er fra H&M. Derudover så kommer jeg til at pakke bare sådan en helt almindelig sort standard top. Fordi til casting, der vil de gerne have oftest, at man bare har helt standard sort tilsiddende tøj på. Og der er den her bare standard. Derudover så kan man tage til den her med. Det er min Skims bodysuit. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at få den her brugt. Jeg tænkte, det kunne være sjov at have med. Til hvis nu jeg vil have den på til en casting eller et eller andet. Jeg har aldrig brugt den endnu, men jeg glæder mig til at skal bruge den sådan for real. Og den har også sådan et dejligt, lækkert sidde absorberende materiale. Så jeg tænkte, det kunne være ret smart, fordi der er ret varmt i. I stedet for nu da, at jeg tager dig til, så måske det vil være smart at have noget, der kunne være sådan lidt svedeabsorberende. Så den tager jeg i hvert fald med. Så tager jeg 2 par rullekraver med, og det er mest fordi, jeg synes, jeg er ret flot i rullekraver. Det beskriver også en del af mig og min stil, og nogle gange så er det også fedt lige at kunne præsentere lidt af sin egen personlige stil, af sin personlighed, når man er til casting, så man ikke bare er endnu en lang, tynd stavrut, der bare kommer i et par stiletter. Så dem tænker jeg også at tage med. Måske er det for varmt. I don't know. Men ellers så kan jeg hoppe dem på, hvis det bliver lidt koldt en aften eller sådan noget. Så er det måske lidt smart lige at have rullekrav. Fik jeg overhovedet sagt, hvor de er fra. Den ene er fra Skims, og den anden er fra H&M. Og sidst, men ikke mindst af castingtøj, så tager jeg min bodystocking med fra Zara. I kender den helt sikkert. Næste kategori er bukser og underdel. Og der starter jeg med at tage et par helt almindelige denim jeans med, som har sådan et straight fit. De her, de er fra Dr. Denim, og de sidder så pænt og flatterende på mig, synes jeg. Og de er så rare på, fordi de mega stretchy, og så tænkte jeg, at det kunne være en god afveksling til, når jeg skal til casting og sådan noget. Så kan jeg lige have et par backup bukser, de godt nok ikke helt skinny nede ved anklen, men hvis nu de er ligeglade med det, så kan jeg jo også bruge dem til casting. Så dem skal jeg helt klart have med. Derudover så kommer jeg til at tage min absolute yndlingsbukser med, som er min elskede Naked bukser. Det er bare et helt almindeligt standard suit bukser, som har lidt sådan noget riflet materiale. Jeg synes virkelig, at de er
flotte, det kan man overhovedet ikke fornemme. Men jeg har det i hvert fald som sådan et blazersæt, men jeg kommer kun til at tage bukserne med. Men de er i hvert fald rare her på, og de går til alt, hvad jeg har. Så skal jeg have de her hørbukser med, og dem tænker jeg faktisk at have på, mens jeg flyver. Og de her bukser, de er bare fra Design by C, og jeg har faktisk lige købt dem i genbrug til 75 kroner, og de fejler seriøst ikke en skid, og jeg er så glad for, at jeg købte dem her. Så kan man til at pakke et par hørbukser mere. Det bliver de her grønne nogen fra Naked Orso, som jeg også har købt brugt. Dem er jeg virkelig glad for, det er det der, hvad er det, hun hedder? Det er hende der modellen. Omistrit. Jeg aner ikke, hvad du udtaler det. Hun er fra Holland, tror jeg. Hun har lavet det her i et collab med Naked, og jeg er så glad for de her bukser, fordi de er så pæne. De er ret flatterende på mig, og så er de lange nok. Og hver gang jeg finder på bukser, der er lange nok, så bliver man bare nødt til at eje dem, fordi jeg er 1,80 og har ret lange ben. Jeg har ikke særlig lang overkrop, men jeg har meget lange ben. Så derfor så, lige så snart jeg finder på bukser, der er lange nok, så bliver jeg bare nødt til at eje dem. Og hvis vi fortsætter i underdelskategorien, så kommer jeg til at tage tre par shorts med. Jeg kommer til at tage dem her med, og dem tror jeg pakker i min håndbagage, fordi det er bare godt lige at have lige et sæt tøj. Så hvis nu at min kuffert skulle blive væk, så er det godt lige at have et sæt tøj, så når jeg har noget andet, jeg kan skifte til. Så tænker jeg, det er rart at lige kunne skifte til et par shorts. Så pakker jeg også de her shorts, som bare er nogle virkelig rare, brune shorts fra Dinos & Co. Og jeg tænker mest at have dem her med til at rende rundt derhjemme, som sådan nogle natshorts til at sove i. Så det her, det bliver en del af sådan mit nattøj. Og min sidste par shorts, det bliver de her shorts, som er også fra Naked. Det er Tina Marias kollektion med Naked, som er det her PU-materiale. Og det er faktisk bare, fordi det er de eneste shorts, jeg ejer, som er sådan decideret shorts. Så dem bliver jeg nødt til at tage med. Jeg ved ikke helt, om det er smart at tage dem med. Det er bare det eneste, jeg har, så jeg bliver nødt til at tage dem med. Så dem pakker jeg også. Så kommer jeg også til at tage den her nederdel med, som er fra Just. Og det er bare sådan en lang leopard nederdel. Det er den eneste nederdel, jeg ejer, så derfor så er der ikke så meget at vælge imellem. Så det er den, jeg kommer til at tage med, og den passer også bare til alt, hvad jeg ejer. Så kommer jeg til at tage den her kjole med, som er god, fordi den dækker både mine skuldre, og den dækker mine knæ, og det meste af mine ben, og det tror jeg kunne være ret praktisk. Så den her også bare virkelig pæn, nem at have på, og den er meget sådan luftig, så jeg kommer ikke til at svede særlig meget i den her. Så det bliver virkelig dejligt. Så er det også godt lige at have en kjole med til, når jeg skal til casting, for igen at have noget afveksling. Og der kommer jeg til at tage min sorte skimskjole på. Bum, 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 bum. Den tager jeg med. Den er ultra monster lang, den her kjole. Så den kommer jeg også til at tage med, og så er den jo også bare virkelig behagelig at have på. Den er godt nok lidt gennemsigtig, så det er lidt spændende. Vi må se, om vi kan få det til at fungere. Den sidder i hvert fald bare super flot, så jeg synes, det ville være ærgerligt ikke at tage den. Sidste kjole, jeg pakker, det bliver den her, som er sådan en satingsag fra Message, tror jeg. Og det er bare sådan en helt standard sort satingkjole, som har sådan en slis i den ene side. Virkelig flot, rar her på. Så kan vi gå til overdel, og det har faktisk næsten ikke pakket noget. Pakker super mange bukser, men næsten ingen overdel. Det ved jeg faktisk ikke, om det er dumt. Men jeg kommer til at pakke en helt almindelig standard hvid t-shirt. Det er altid godt at have. Den tror jeg altså på, når jeg rejser. Derudover så kommer jeg også til at tage den her sorte t-shirt med. Det er også bare altid godt at have en sort t-shirt. Kan det virkelig passe, at jeg kun skal have en sort og en hvid t-shirt med? Jeg har faktisk den her. Den tænker jeg også at skal i min håndbagage, fordi den matcher nemlig til de der shorts, som jeg viste tidligere. Jeg har den også i t-shirt, så jeg kunne godt overveje også at tage t-shirten med. Det tror jeg faktisk, jeg gør. Og den her, den kan jeg både have på åben og lukket, både for at dække mine skuldre, og hvis jeg bliver lidt solbrændt, for det kunne jeg godt forestille mig, at jeg bliver, så kan jeg lige have den her på og lige smide ud over, og så er det også fedt lige at have en eller anden form for noget skjorteværk med. Så har vi lige t-shirten her, som lige matcher til, så den kommer jeg også bare lige til at pakke med. Alt det her sæt her, det er fra Zara, men man kan ikke købe det længere. Og jeg elsker det her sæt. Altså jeg bor i det, seriøst. Hver sommer, så bor jeg bare i de her sæt. Så det er i hvert fald klart nogle af de bedste køb, jeg nogensinde har gjort mig. Så kommer jeg til at tage en striktrøje med og en hoodie med. Og af striktrøje, der kommer jeg til at tage den her med, som er fra Naked. Og det er også Tina Marias kollektion med Naked, og det er bare en rigtig god, flot, blød og rar striktrøje, som passer til alt, hvad jeg har. Og den her, den tror jeg, jeg tager på, mens jeg rejser, så den kommer jeg heller ikke til at putte i kufferten. Og så vil jeg selvfølgelig også have en hoodie med, fordi jeg elsker hoodies, og der tænker jeg til den her med, som faktisk er en hoodie, jeg gav til min kæreste, da vi havde årsdag. Det er fra By Carti. Det var nogen, der designede til vores årsdag, så her, der står der faktisk den dato, vi blev kærester i romertal. Jeg tænker, jeg tager den her med, og så kan jeg både tænke lidt på ham og have en hoodie med. Så skal jeg jo selvfølgelig også have en nattrøje med, og der kommer jeg til at tage den her t-shirt med, som er fra Collusion. Det er faktisk også Mortens, så den har jeg bare lige 20 stjålet, så jeg lige kan tage den med og sove i den. Ups! Af jakker, der kommer jeg til at tage tre jakker med. Først så kommer jeg til at tage den her med, som er
min yndlingsblæser. Jeg har arvet den her af min morfar, så det har været hans. Jeg ved ikke, hvor det er fra. Det kan man ikke se nogen steder. Men den er også rigtig gammel, så jeg er overbevist om, at man ikke kan købe den længere. Og så den er også rigtig god, fordi det er uld, så den varmer også rigtig meget. Så hvis det bliver ret koldt på et tidspunkt, så kan jeg bruge den her til ligesom at kunne holde varmen, netop fordi det er uld. Min anden jakke, jeg tager med, det er en læderjakke, eller fake læderjakke. Den er fra Noisy May, og den er jeg seriøst så glad for. Den er så flot og falder så pænt, synes jeg, og er meget oversized. Det elsker jeg. Og så tænker jeg bare, at den kunne være god at have på, også når jeg skal til casting og ramme rundt og alt sådan noget. Så den tager jeg også med. Sidste jakke, jeg tager med, det er den her sorte blazer, som også er fra genbrug. Virkelig oversized, rigtig flot og har skulderpuder, og jeg elsker skulderpuder. Så det var en no-brainer, at jeg skulle have den her med. Så har jeg sådan en smart lille packing cube her, hvor jeg har alt mit undertøj, strømper og badetøj i. Jeg kan lige vise jer det badetøj, jeg tager med. Jeg har ikke super meget badetøj, så det er lidt kedeligt mit udvalg. Jeg har den her, den er faktisk rigtig flot. Det er en badedragt, som er fra Gina Saco, som bare er sådan lidt en knækket hvid, og så har den sådan en flot dyb ryg. Den er rigtig pæn. Derudover så har jeg to bikinier, og de er begge to sorte. Jeg er desværre ikke den type, der har sådan nogle rigtig flotte bikinier med alle mulige farver og print på. Det vil jeg gerne, men jeg ved ikke, hvad for nogen det skulle være. Så der har jeg først den her bandeau top, som er et sæt fra Naked, og der er der så selvfølgelig trusser til. Hvor er de? Og der er der selvfølgelig et matchende sæt trusser til. Så har jeg et andet sæt, som er fra H&M, og det er bare sådan et helt standard sæt også, hvor det er sådan nogle binde nogen i siderne, også bare sort. Og der er der sådan en typisk trekantet BH top til. Den tager godt nok lille ud, men altså jeg har heller ikke særlig store boobies, så det giver mening. Og så resten her i, det er bare BH'er. Jeg kommer til at tage en sort BH og en hudfarvet BH og en masse trusser og nogle sports BH'er og en masse strømper. Det tænker jeg er lidt kedeligt at vise, så det springer vi bare lige over. Så har vi to beauty tasker, og der har vi min makeup taske, og det her er seriøst den smukkeste makeup taske i verden, synes jeg. Den er fra Melina Biver, og jeg er så glad for den. Så det er i hvert fald min makeup, der er her i. Og så har jeg den her store en, som virkelig er grim og virkelig er tung, som bare er fyldt med alle mulige toiletsager. Altså der er solcreme i og shampoo og body lotion og hudpleje, makeup fjerner, skraber. Det hele har vi i den her. Så har jeg sådan et lille hospitalskit, vil jeg nok kalde det. Der har vi bare et lille apotek. Vi har nogle panodiler, vi har p-piller, fordi jeg kommer til at gå igennem flere pakker, mens jeg er dernede. Og så har vi en lille næsespray med saltvand. Så har vi tryllecreme. Det er en ting i vores familie. Det her, det er en creme fra Rudolf Care. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Jeg kan sætte et billede ind af. Den kalder vi tryllecremen i vores familie, fordi både min søster og min far, de døjer rigtig meget med eksem, og der siger de, at den her, den er rigtig god til at fjerne noget kløe, eller hvis man har noget udslæt, eller hvis man har myggestik, eller ar, eller tørhed et eller andet sted, så kan tryllecreme bare bruges til alt. Så derfor skal jeg selvfølgelig lige have en lille tryllecreme med. Så kan man også til at pakke nogle mælkesyrebakterier. Det er også ret vigtigt, når man skal ud rejse. Også bare vigtigt for mig, fordi jeg har tæt på tyktarm. Så jeg tager mælkesyrebakterier hver evig eneste dag. Så jeg skal selvfølgelig have nogle mælkesyrebakterier med. Og derudover så kommer jeg altså også til at tage dem her med. Og det er fordi, jeg ved bare, at nogle gange, så når man har tæt på tyktarm, så får man forstoppelse. Og det magter jeg bare ikke at skal til at have, når jeg skal på arbejde og sådan noget. Så jeg tager altså lige dem her med. Også fordi man ved aldrig, hvad for noget mad man kommer ned til. Så det er altså rart lige at have dem her med. Så det er sådan nogle laxoberal, aka det afføringsdråber. Jeg har engang prøvet dem i pilleform, dem fik jeg super meget kvalme af, så dem vil jeg ikke anbefale. Så det var alt, jeg lige havde, den her lille hospitalskit. Jeg har også noget vabelplaster med, den tror jeg faktisk også, jeg putter her i. Og så har jeg den her lille boks, som er mit rejsesmykkeskrin. Og det er gået op for mig, at jeg har lidt et problem, når det kommer til smykker, fordi den her er vitterligt helt fuld af smykker, og jeg tænkte, nu pakker jeg bare lige sådan lidt. Jeg pakker bare lige sådan det nødvendige. Og den er bare helt fuld. Og nu har jeg så også nogle af smykkerne på i dag, men seriøst, da jeg pakkede den her tidligere i dag, jeg tænkte bare, ej, den er jo helt fuld. Men jeg elsker også smykker, og jeg går meget med smykker, og jeg elsker at skifte ud i smykker og have forskellige smykker på alt efter, hvad for noget humør jeg er i. Så det er desværre en essential for mig, at jeg skal have mange smykker. Den skal også med. Jeg tænker også umiddelbart, at det bliver smart lige at have sådan en mulepose med, både til hvis jeg skal ud og handle, eller skal jeg fragte nogle ting, når jeg skal frem og tilbage til casting, så skal stiletter med og alle sådan ting, så tror jeg, det var ret praktisk lige at have. Så har jeg både en lidt større mulepose med, og en lidt mindre mulepose med. Så kan man også til at tage en kasket med. Det er
godt altid, tænker jeg, også hvis jeg skal udenfor, og der er lyst. Ja, hvis jeg bare skal være udenfor, så er det bare en god idé lige at have en lille kasket med, også for at passe på sit hår og sin hovedbund. Fordi man kan altså også godt få solskader i sin hovedbund, så husk lige at passe på jeres hovedbund alle sammen. Næste ting, jeg tager med, det er en bog, og det er en Colin Hoover-bog. Den har jeg ikke læst endnu, så jeg er meget spændt på at skal i gang med den, jeg tænker. Umiddelbart er jeg kommer til at blive rigtig vild med den, fordi indtil videre har jeg ikke læst en Colin Hoover-bog, som jeg ikke kunne lide. Og det her, det er den, der hedder Heart Bones. Heart and Bones. Så den her kommer jeg til at tage med, og den tror jeg også, jeg putter i min håndbagage. Så skal jeg selvfølgelig have mit pas med. Det er en no-brainer. Så kommer jeg til at tage den her lille smarte punkt med, som er fra Marc Jacobs, som jeg både kan have nogle nøgler i, og kan have kort i, og mønter og sedler i. Det tænker jeg er ret smart, at lige kan have det i sådan her lille en, som også kan passe ned i min røde håndtaske, for den kommer jeg også til at tage med. Så er vi faktisk ved at snart at være ved vejs ende, og næste kategori er elektronik, og der kommer jeg til at tage mit tripod med. Og så har jeg sådan en lille gennemsigtig toilettaske er det faktisk, hvor jeg har alt mit kamera grej i. Jeg har ring light, jeg har SD-kort, ekstra batterier til kamera, oplader til batterierne til kameraet. Jeg er super glad for den her, og jeg synes virkelig, det er fedt, at den er gennemsigtig, for så kan jeg se alt, hvad jeg har her i. Så kan man til at tage et glattejern med og en fyndtør med. Og så tager jeg selvfølgelig min MacBook med og en oplader til. Nu er det jo et muslimsk land, jeg skal til, så jeg ved ikke, om jeg nogen steder kommer til at skulle dække mig noget til, eller dække mit hår til, eller sådan noget. Så jeg tror, at det vil være lidt praktisk lige at have sådan en her tørklæde med, så jeg lige kan dække mig til, hvis det skulle være nødvendigt. Og så har vi her endnu en af de der rejse packing cubes. Den er fyldt med snacks. Og der har vi lidt af hvert. Vi har nogle proteinbarer, og jeg har noget proteinpulver med. Og ja, bare sådan nogle ting. Det er altid godt med snacks. Sidste kategori er sko, og der har jeg ikke helt 100% besluttet mig for, hvad for nogle sko, jeg skal have med. Jeg skal i hvert fald have mine sorte stiletter med, som jeg skal have på, når jeg skal til casting. Så det er en essential at skal have dem her med. Så har jeg også ved, at jeg skal tage et par hvide sneakers med, og der tager jeg mine hvide Air Jordans med. Det er bare en god standard sneaker, som jeg går super godt i. Og når det kommer til pæne sko, der er mit yndlingsbrand Copenhagen Shoes. Det må jeg bare sige, kæmpe anbefaling. Det er et dansk brand, of course, når det hedder Copenhagen Shoes. Der har jeg både nogle støvler derfra, og mine loafers er derfra. De er de faktisk ret nye, dem har jeg lige haft købt på Trendsales. De koster normalt 1000 kroner for ny, og jeg har fået dem til 400 kroner på Trendsales, og de var brugt én gang. Så det var et vanvittigt kub, jeg gjorde mig der. Jeg ved ikke, om jeg skal have dem her med. Jeg synes bare, det kunne være lidt fedt at have dem med. Men jeg vil også godt have mine loafers på. Men jeg ved ikke, om jeg har plads til begge dele, så jeg må lige tage en føler, om jeg kan have begge ting med, eller om jeg kun kan have en af tingene med. Hvis jeg kun kan have en af tingene med, så tror jeg, ender med at gå med loafers, fordi de er lidt mere sommerlige, end sådan en her sort støvle, den er. Men de er bare så flotte, og jeg elsker de sådan spidse og høje, og nej, de er så pæne, dem her. Og grunden til, at jeg ikke helt ved, om jeg har plads til dem, det er fordi, jeg tænker også, at jeg skal have dem her med, som er min New Balances 530. Og de er bare rigtig gode til både, hvis jeg vil ud og løbe en tur, hvis jeg skal gå langt, jeg ved ikke, hvor meget jeg kommer til at skal gå langt, og mine fødder kan bare bedre ånde i dem her, end de kan i mine Jordans. Det vil bare være fedt at have dem her med også. Og til sidst, så tager jeg også et par sorte klipklapper med. Og derudover, så kommer jeg selvfølgelig også til at tage sådan nogle ting med, som min drikkedunk og et par solbriller og nogle hårklemmer og et bælte, og jeg har min håndtaske med, og i den, der kommer jeg til at have selvfølgelig min pas, og jeg kommer også til at have parfume hernede, og håndsprit og betalingskort og alle sådan nogle ting. Jeg skal også have powerbank med, jeg har også købt et lille AirTag, som jeg kan putte i min kuffert. Så ja, jeg tror faktisk, at det er alt, jeg kommer til at tage med. Jeg kan lige give jer en update, om jeg kan have det hele, og om jeg kommer til og skal fjerne noget fra min kuffert. Det kan I lige se her. Nu er det godt nok lige en del timer senere, og jeg har fået pakket færdig, og jeg har fået skiftet tøj i mellemtiden. Klokken den er ved at være 9 om aftenen og sådan noget. Det kunne ikke være i den der kuffert. Så jeg har pakket i den her store, store kuffert, og den er helt fuld. Så det er jo super. Og så i stedet for at pakke i en kabinekuffert, så pakker jeg den her rygsæk. Så det er, hvad jeg kommer til at pakke i. Så det var det. Det var det, det kom til at fylde. Jeg ved ikke helt, hvad det vejer, men jeg tror, at det er inden for grænsen. Så nu vil jeg smutte i seng, og så er det op og afsted i morgen. Og by the way, jeg vlogger også den her tur, så I kan glæde jer til en rejsevlog. Tilbage til outro. Så nu ved jeg, om jeg har plads til det hele eller ikke har plads til det hele. Det ved jeg ikke endnu. Men i hvert fald så vil jeg bare sige tusind tak, fordi du så med. Jeg håber, du har fået noget inspiration til, hvad du kan pakke, hvis du skal ud og rejse i en lidt længere periode, eller hvis du selv er model og skal ud og rejse til udlandet. Jeg kan i hvert fald selv personligt godt have brugt sådan en her video. Og så kan man jo selvfølgelig til at vlogge en hel del på turen. Så håber jeg, I vil følge med. Hvis I ser med hertil, så må I meget gerne gå ned og skrive Istanbul, så vil jeg like rigtig din kommentar og skrive en lille kommentar tilbage til dig. Kan du have en helt fantastisk dag. Husk, at du er helt perfekt, som du er, og jeg er kæmpe fan af dig. Kan du have det mega godt, til vi ses igen i Istanbul.